Og så er Ole Madsen i gang. Ja, den er god, den der. Og der er scoret. Glimrende spil hos det danske hold. Og Bene. Der er mål. Der er mål. Bene har scoret. Der er frispark. Ole Sørensen sparker. Ole Fæver har scoret. Bragt Danmark foran 2-1. Ungarn har udlignet. Og så er Danmark foran med 3-2. Og der er spillet 18 minutter af anden halvleg. Strålende mål.